Hej sammen, jeg er blevet nomineret af Armin, og det er din skyld, jeg sidder i det her pis nu. Og det ved jeg ikke, om du synes er fedt, fordi jeg synes ikke, det er fedt. Men... Hvilke tre YouTuber vil du have på dit hold? Hvis jeg kunne have tre andre YouTuber med lige nu, så vil jeg tage et Rasmus Brohave, fordi at han kan løbe rigtig, rigtig hurtigt, hvis jeg beder ham om det. Og så vil jeg tage Armin med, fordi han er iskold, og så kan han være iskold og ikke bange. Og vi har brug for en, der kan samle gruppen sammen. Så derfor så har vi brug for en, som der kan være iskold og bare tænke, ved du hvad, det her det er lige meget. Og den sidste jeg vil tage med, det vil være Slow CSS, fordi han kan no-scope alle sammen med hvilket som helst våben, så hvis vi finder et eller andet, så kan han bare bruge det mod dem alle sammen, og så er det det. Objektet til venstre er dit eneste våben. Hvor fucked er du? Jeg kigger. Fedt. Hvis du var en zombie, hvem ville du så bide? Mit sats lige pt. Er selvfølgelig ikke at blive bidt af en zombie, men hvis at jeg først er blevet bidt, så vil jeg få alle andre, fordi der er ikke nogen, der skal overleve, hvis jeg ikke overlever. Hvis jeg ikke er en overlever, så er der ikke nogen andre, der skal være en overlever, så skal alle bare være ligesom mig. Så vil jeg bare bide alle, jeg så på min vej, ligegyldigt hvem du var. Ligegyldigt. Hvad vil din overlevelsesplan være? Min overlevelsesplan er, jeg har den her telefonbog her, så jeg vil prøve at ringe op til hver et nummer for at se, om der er overlevende. Bagefter vil jeg se, om jeg kan skaffe en bil, og med den bil så vil jeg så køre ned til Netto eller et eller andet brusen eller et eller andet og barrikere døren, og så vil jeg prøve at se, hvor længe jeg kan overleve der. Altså, jeg skal selvfølgelig overleve det så længe som overhovedet muligt, men det er i hvert fald det, jeg vil gøre. Og hvis jeg så får angreb, altså bliver angrebet af zombier, så må vi jo ofre en af de andre i gruppen, fordi ja... Hvad ville du gøre, hvis dine forældre blev til zombier? Hvis mine forældre de blev zombier, så ville jeg blokere dem inde i et rum, hvor de kunne være for sig selv. Jeg ville ikke på nogen måde prøve at dræbe dem eller noget, fordi de gør det jo ikke bevidst. Så derfor så ville jeg lukke dem ind i et rum for sig selv, og så kunne de være derinde resten af deres dage. Fordi det er det, jeg tænker er bedst. Vil du have, at der kommer en zombieapokalypse? Altså nu ved jeg ikke, om I har fulgt med fra starten af, men hvis I... Ligesom så i starten, så er der ligesom allerede kommet en zombieapokalypse, så vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Hvis jeg siger nej, det vil ikke hjælpe os. Hvis jeg siger ja, det vil ikke hjælpe os, fordi det lort står lige ude foran døren lige nu. Og hvis jeg ikke slutter den her film snart, så vil de komme ind ad den her dør og få flå mig i hovedet. Og hvis nu jeg skal nominere nogen, som jeg satser på er i live, jeg håber meget på det i live, så vil jeg først nominere Kool-Aid Brothers Mikkel, fordi jeg håber, at du overlever. Fordi det håber jeg bare, jeg håber, at du overlever lige nu. Så vil jeg nominere Daniel Amdi, fordi jeg ved, at du er derude sted, og hvis du ser det her, så kontakt mig, fordi jeg har virkelig brug for din hjælp. Og så vil jeg sidst, men ikke mindst, så vil jeg nominere Mathilde, fordi du, vi har spillet mange zombiespil sammen før, og jeg ved, at du også kan overleve det her, og du har en mening med det her, så derfor så vil jeg også gerne have, at du laver et svar, hvis du er derude sted, og hvis du ser det her, det håber du har. Men ellers vil jeg sige tusind tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide den her video, så vil jeg rigtig gerne have et like, fordi det ville være rigtig fedt at vide, hvad I synes om den her video. I må også gerne kommentere, hvad I vil gøre i den her situation. Jeg bliver nødt til at gå her, fordi jeg kan godt se, at det her, det kommer ikke til at gå til med. Tusind tak fordi I så med. Hej. Husk at like og del, hvis du kan lide min stemme. For det kan fucking ondt at snakke sådan her. Ja. Yeah.